Lørdag eftermiddag var der opgør på Peter Bangs Vej mellem de to Københavnsserieklubber fra KB og Rønne. Begge hold var med i oprykningsstriden lige til det sidste i sidste sæson. Begge hold har nu fået en lidt bedre blandet start på denne sæson. KB fik således først deres første sejr i sidste runde, da de slog nedrykkerne fra Skovs Rode med 2-0. Vi når her desværre kun at få jublen med, da Rønne Svend Iversen bringer holdet foran med 1-0, da han får en skudmulighed ind i feltet. Og spillet ved kvarter, der Rønne de bragte foran. På trods af det egentlig er KB, der sad på langt det meste af spillet, hvilket var kendetegnet gennem hele kampen, hvor KB havde rigtig meget boldbesiddelse, og Rønne derimod stod lidt længere tilbage på banen og satsede på opstillingsmulighederne. Her har vi et eksempel på et rigtig godt opspil, hvor bolden er nået i højre side, og KB-spilleren laver et indlæg, der kommer til den under mål. Men Rønne målmand ser noget uheldigt ud her, da han får bokset bolden i mål. Vi ser det her i langsom gengivelse. Rønnes første målmand John Skov har brækket foden, og det er derfor den tidligere første målmand Thomas Elvstrøm, der vokser målet. Her er vi øjeblikket efter, hvor der igen er en smule usikkerhed at spore hos comeback-keeperen. KB havde langt det meste spil i løbet af hele kampen, men havde svært ved at blive rigtig farlige i felterne. Her er en god situation, hvor KB får presset på at få spillet den bagud til en afslutning, der dog går forbi, men at dommeren dømmer straffespark. En kendelse, der er en anelse tvivlsom, men måske vi bedre kan se det på de langsomme gengivelser. Det må seeren selv bedømme, om der er straffe eller ej. Det var nogle begivenhedsrige minutter, for det var i det 24. minutter, da KB fik udlignet, og vi er her i det 27. minutter, hvor straffespark blev taget. Men en flot redning af målmanden, der får revanceret sig fra fejlen ved 1-1-scoringen. Rønne kunne godt bruge 3 point, men startede sæsonen forfærdeligt ved at tabe hele 5-0 på hjemmebane. Men i næste kamp vandt man hele 5-1 over nedrykkerne fra Kastrup. Vi ser her en lidt spøjs situation, hvor en KB-spiller får lavet noget, der måske kunne være kampens detalje, om end det måske ikke er helt tilsigtet. Han får i hvert fald sat gang i en kontra til Rønne. Et eksempel på en af de mange kontra, de havde løbet af kampen. Men i denne tilfælde kommer der ikke noget ud af det. Vi er nu i anden halvleg, hvor mønstret fra første halvleg gentog sig. Igen KB med meget boldbesiddelse og Rønne, der var farlige på kontramulighederne. Men Rønne er også rigtig farlig på kontramulighederne, hvor man har to så hurtige og dygtige folk som Svend Iversen og den sidste sæson topscorer Chris Jacobsen foran. Vi er her i det 55. minut, hvor der er frispark til KB ude foran Rønnes felt. Bolden bliver lagt ind omkring feltet, hvor der bliver hættet, og en god redning fra Rønne-keeperen, men der bliver skruet på returen. Men dommeren dømmer offside i samarbejde med linjevogteren. Der er nu spillet omkring 70 minutter, og vi skal se et par gode eksempler på de kontrastød, som Rønne de forsøgte med igennem hele kampen. Bolden bliver fyldt rigtig godt op i højre side af Svend Iversen, men den løber lidt ud i sandet. Her er en ny mulighed, hvor den bliver spillet i dybden. Og det springer lidt, men bolden den kommer nogle gange hen til Chris Jacobsen, som får afsluttet og kan score til 2-1. Kampen blev nu endnu mere intens med nogle lidt hårde frispark og KB-hold, der skulle frem og forsere for at få minimum en udligning. Hvilket selvfølgelig også resulterede i nogle kontrachancer til bornholmerne. Her er det Chris Jacobsen, der forsøger. Kommer her ind i det 83. minut, hvor der er noget koks i Rønne-forsvaret. Bolden ender ved et par tilfældigheder hos en KB-spiller, der kan score. For inden det, som der er med på kameraet, har Rønne-keeperen sparket et kæmpe hul i luften og er altså også lidt impliceret i 2-2-målet. Her ser vi et forsøg i slutfasen på overlæggeren fra Rønne. Der bliver ikke scoret yderligere i kampen, som ender 2-2. En ganske sværdig kamp mellem to af de hold, som er forventet til at kunne spille med i toppen af Københavnsserien, og bedømt ud fra dette opgør, kunne der godt være noget om snakken.